Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag så skal vi spille Human Fall Flat sammen med Alphatron. Let's go! Det er godt at være tilbage med dig. I lige måde. Og det er godt at være tilbage, så jeg kan dræbe dig. Væk med dig! Stop det der lort! Nå. Skal vi begynde? Yep, lad os bare begynde. Sensoren viser vej. Så, som I nok ved, så er jeg rimelig Human Fall Flat professionel. Så jeg kan selvfølgelig gøre ting som det her. Boo! Det kan jeg også. Okay, det kunne nybegynderen også. For at være helt ærlig, så har Julius været med på mange af mine Human Fall Flat eventyr. Og det er godt at være tilbage. Det er godt at være tilbage med ham på video. Men jeg er stadig, selvom Julius er sensei skin på, så er jeg stadig senseien og har stadig et trick eller så at lære ham. Ej, jeg Så, det har jeg så tænkt mig at gøre i dag. Hvis I ikke kender Human Fall Flat, så er det et meget simpelt spil, hvor at man er sådan nogle mennesker, sjovt nok, som kan tage fat i ting og sager. Og så vi kan se, hvad Julius forsøger på, så kan man kravle og hoppe og ting og sager. Og det man så skal... forskellige sjove metoder, du kan klare dig at spille på. Yep, det man så skal, det er, at man skal klare sig igennem de her forskellige niveauer. Og jo længere man kommer, no shortcuts, buddy. Er man... Hvad? Du har lige lavet gigantisk shortcut. Jeg er ikke hele banen. Okay, jeg kommer ned til dig. Så, der er en rigtig måde at lave de her spil på. Eller baner på. Og så er der en... Som I har set lidt af os gøre, så er der lidt nogle shortcuts, man kan lave. Og nogle gange er det sjovt at lave shortcuts, men andre gange så skal man også nyde det her spil perfektion. Det er virkelig et masterpiece i min mening, og det vil altid have et bestemt sted i mit hjerte. Hvordan helvede tager jeg fast i det her? Man skal nok tage det fast nedefra, ikke? Nej, kan hive lidt. Jeg hiver den lige nu. Nej, så du ikke lige, at jeg kravlede ned og hæv i den? Det er lige nu kun det var mig. Prøv at høre, jeg ved hvad jeg hiver i. Yes. Altså, kom nu lige lidt gammel, far. Jeg troede, du skulle forestille dig at være den gode. Det kan godt være, at jeg er den gode, men jeg er også den gamle her, så du må lige... Det er ikke mig, der er en sensei. Det kan godt være, at jeg kender lidt flere tricks end dig, men det betyder ikke, at min krop er lige så ung som din. Så buddy, du er en baby. En meget gammel baby. Jeg har blæ på, fordi jeg er blevet så gammel, så jeg har en slap tarm og skider. Jeg ved det. Kom. Du skal ikke dræbe mig. Kom. Du skal ikke. Nej. Gå ud med dig. Gå ud med dig. Så kan du lære det. Så kan du lære ikke at lege med senseien. Det kan godt være, at jeg er gammel. Men jeg har stadig en masse tricks. Du stopper med at kalde dig selv gammel. Altså, jeg er gammel. Nej. Altså, jeg pusher 17, by the way. Pusher. Wallah habibi. Jeg hedder Emin. Vi spiller bare ikke det her på nogen... Nej, vi når til næste runde, og så spiller vi ordentligt, okay? Okay. Det er bare lige for sådan at vise, hvad det her det er til andre. Ja. Så nu har I set, hvordan man kan... Hjælp mig op, baby. Sensei! Jeg kan hjælpe dig. Okay, ved du hvad? Wow. Jeg er så gammel, at jeg bliver nødt til at tage elevatoren. Jeg sværger. Altså, det er lige før, du bliver nødt til at slæbe mig rundt omkring. Det er lille alfatråd. Alfatrol? Jeg tror... Du klarede det ikke. Nej. Jeg klarede det. Sådan der. Så spiller vi det her ordentligt. Ja. Nu har jeg set, hvordan man ikke skal spille det. Nu får jeg set, hvordan det her spil skal spilles. Hvad det her spil rent faktisk indebærer. Og bare perfektionen af det her spil. Wow, jeg er low-key parkour master. Eller noget. Ja, så du skal bare starte med at komme over de her sten her.
Nej, altså... Det her er nok mit mindst yndlingslevel, fordi hvad laver man overhovedet her? Man kravler nogle sten og ting og sager. Lige præcis. Det er nemlig så dybt. Det eneste, der er sjovt ved det her level, det er, at man får lov til at være Tarzan. Det var kraftigt pinligt. Altså, er alt bare pinligt i dine ører? Jeg kan godt lave Tarzan-sving uden dig, hvis jeg skal. Nej, jeg vil også være Tarzan. Ikke gå fra mig. Jeg er Tarzan, så kan du være Jane. Nej, eller hvad du venter på mig. Jeg er Tarzan, der svinger. Du er kæresten, der hænger. Jeg vil ikke. Jeg vil være Tarzan. Altså, jeg er stadig den gamle her. Øj. Du bliver nødt til at slæbe mig. Slip mig, dig. Gå væk fra mig. Jamen, du skal hjælpe mig op. Nej. Hey, vent på mig. Ja, så tag dog fat. Og så svinger vi. Så hopper vi. Oh. Skal jeg slippe? Jeg kan godt nå det. Fuck. Jeg er sikker på, at du kunne nå det. Vi ses. Det lignede. Farveler. Vent, har... Er du jeg er nået over, fister. Okay, så kan jeg lige vise... Peter. Imens du gør det der lort, det. Må lige komme derover. Ja, er du med? Eller skal jeg komme og være der? Selvom jeg er den gamle. My fucking god, bro. Har jeg skubbet vognen helt ud? Nej. Jo, det har jeg da. Hvordan helvede har man tænkt sig at klare det her? Jamen, du skal op over der, fra den anden side. Hjælp mig, baby. Lige ned. Hjælp mig. Ui! Hvad? Hvordan? Ja, du skal herover. Ja, det er fint nok, men altså... Kender du ikke carry det hver gang. Norge? Jeg er færdig til det her. Altså, jeg kan godt gå videre til næste checkpoint. Jeg hopper bare ud over kanten. Men altså, det er også okay. Vi starter alle sammen et sted. Altså, så lander jeg i træet og falder næsten af. Tig stille med din fucking ekspert-ting, altså. Jeg skal vise dig, hvem der bestemmer. Kan jeg godt lige love dig for. Kom her. Vi skal... Nej. Jeg skal først kaste ud af glashuset. Hvad fanden der kan? Stop det her lort. Noget med dig. No more, Mr. Nice Guy. Okay, hvad var du så før? Det er et godt spørgsmål. Emins Apprentice. Mø Frederiks. Okay, godt gået med det der skills. Tak selv, sige. Her skal man bruge den her lift eller ting til at smadre stenvæggen. Og så... Det er sådan rigtigt, man gør det. Ja, jeg tror, du skal tage den afsted. Ja, hvad laver... Nej, vi skal bare over her. Nå, undskyld, det vidste jeg ikke, man kunne. Og så er vi lige klar til nogle sindssyge... Døde du også? Jamen, jeg prøvede ikke at tage fat i den der stans. Det ville jeg også have sagt. Yeah! Boom! Prøv at se, nu skal vi lige lave noget rigtig sjovt. Tag fat i kuglen! Og så... Kom så! Ja, lidt hurtigere afsted. Ikke 1 km i timen. Altså, det er den her hastighed, den går. Boom! Som Julius plejer at sige. Boom, shakalaka. Det er da også ordentligt tuf. Tufbro, Candice Eddie reference. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Jeg sidder fast. Hvorfor fanden hed det bare håndtaget af? Det gør den bare. Håndtaget falder af!
Holy Gabriel reference. Hej alle sammen. Jeg er meget ked af det lige nu. Fordi døren er låst. Ja, kunne du lige hjælpe mig med noget af det her lorteglas? Nej. Bare gør det samme, som du gjorde før. Sådan der, nu er jeg igennem. Det var så lidt. Du bliver til, hvis jeg bliver nødt til at kave dig igen. Hvad fanden gør det her håndtag? Ja, den åbner sjovt nok døren. Træk i håndtaget, Kronk. Kronk. Oh my god, nu ødelagde du mit perfekte... Det var dig, der proppede det op i mit ansigt, hvad tror du selv? Det var dig, der stod i vejen. Nej, det var jeg. Jo, det var så. Men kan man egentlig lave shortcut her? Øj! Det kunne man, hvis man er verdensmester til det her spil, som jeg er. Ja, lad os lige se, det kan jeg vist også godt selv, ikke buddy? Ja, skal vi se, der gør det? Skal vi... Okay, giv mig lidt ordentligt forsøg, Altså, det var ikke engang færdigt der, det var bare på grund af den tog trappen. Ja. Skal vi se? Hallo, tæt på det der. Et forsøg mere. Ellers, så lover jeg dig. Så er jeg stadigvæk bedre. Altså, hvad du ligner, du har... Hallo, det var så tæt på, så ville jeg have ramt helt perfekt. Hader det her. Bare gå videre. Ligner, du har drukket af natpotten. Det var det godt nok tough sagt. Hallo, jeg er også nu. Jeg tog det samme shortcut som dig, jeg ramte det bare den her gang. Ja, det ville jeg også have sagt. Det gjorde jeg. Du ligner en eller anden russer, der drikker vodka til hver dag. Men har vi egentlig fået checkpoint? Kan jeg godt dræbe mig selv? Nej, jeg tror ikke, du kan. Nu kan jeg. Altså... Hvad helvede er der galt med dig? Det ved jeg ikke. Måske bare de ting, du gør galt ved mig. Ja, det der. Det var godt nok underligt sagt. Altså, jeg har lært fra mesteren selv. Altså dig? Jeg kalder jo ikke mig selv mester, vel? Det har du da lige gjort! Jeg kan du finde ud. Skal du have mesteren til at hjælpe dig? Patience takes time. Eller hvordan den nu går. Patience is key to victory. Ja, det var så lidt. Endnu et cabbage job. Altså, det ender jo med, at jeg får hold i ryggen af alt det her. Jeg får hold i ryggen. Jeg skal carry dig så meget. Den kan jeg bare hive den her. Lad mig hive i den. Ja, du skal swipe dig afsted. What the fuck am I doing? Jeg ved ikke. Ja, nu skal jeg lige vise dig, hvad man gør, ikke? Se det, du gør. Det er sådan en lille snydepels. Prøv lige at se det her. Hui! Ejja! Min arm sidder fast, og sådan noget. Hvorfor kan man ikke trække sig selv afsted? Jamen, fordi du sjovt nok skal bruge håndtaget. Prøv at se, der er jo sjovt nok et håndtag for en grund. Rolig nu, gammelfar. Så put kassen på. Ej, det kan du selv Eller skal gøre. du også have hjælp til det? Jeg gider ikke den der attitude. What a surprise. What a surprise. Du kunne ikke engang rykke en enkelt kasse. Ja, så tryk på håndtaget, gammelfar. Nej, jeg skal ikke trykke håndtaget. Jeg skal hive i det. Noget, som du tydeligvis har en lille smule svært ved. Er der en, der er lidt sur? Oh. Nu er jeg fanget herinde helt alene. Jeg prøver at se, om jeg kunne få kassen med. Jeg hiver håndtaget op. Den der vej? Ja. Det er den der vej. Oh my god. Ja. Altså, jeg er parkourmester. Det er som at se mig i virkeligheden. Jeg hopper og hiver mig op af ting og sager. Kan vi lige se en stærkmester? Jeg skal få den her ud. Og så skal vi svinge os bagefter. Det er jeg klar.
Hov. Altså, vi skal ødelægge glasset først. Og hvordan har du tænkt dig at gøre det? Jeg fik ikke bjælken med. Som skulle have ødelagt glasset. Jeg bliver lige nødt til at hente den. Så kan jeg også sætte mig bedre på den her stang her. Nej, altså. Nej, altså. Jeg lapper Gabriel memes. Jeg lapper Robin. Ej, men altså. Det er meningen, Vestercest. Jeg synes det. Hvordan kan man lappe mig? Det må du spørge en person om. Nå, jeg tror jeg ser hvor du vil hen med det her. Hey, lad lige mig hoppe på bussen. Altså, er det noget med Le Mans Ultimate at gøre? Muligvis. Okay, det her virker sikkert. Så skal der nyles. En gang mere. En gang mere. Nej, du kunne ikke gøre det uden mig. Hov så. Hvad for Nu er vi noget kommet til middelalderen. Ja, Julius, som nogle af mine true fans ved, det er, at jeg har fået den her lås. Okay. Hvad var det, du kan sige? Meget værd. Jeg skulle lige til at sige, jeg har fået den her lås i første forsøg. Men ja, det er lige meget nu. Det gør jeg også. Ja. Jeg skulle ligesom til at udfordre dig til at også gøre det på første forsøg, men så gør jeg det på første det forsøg. var lidt for hurtigt. Jeg kunne ikke engang nå at snakke færdig, og så var du allerede færdig med den. Secret lifehack in ways you can't imagine. Der er en katapult. Så skal der ikke trække i håndtaget. Wow. Fjern stenen. Jeg hiver den lige frem, så vi kan ryge over væggen. Hvad var det håndtag? Hvad er det, jeg ikke skal trykke i? Hvad er det her? Det er lige nej. Så skal der trækkes i håndtaget. Er du klar? 3, 2, 1. Go! Det var en hård landing. Crazy landing. Okay, men jeg tror også, det begynder at være det for den her video. Ja. Jeg synes allerede, vi er kommet et godt stykke. Og altså, som du ved, vi snyder aldrig. Vi har spillet det her 100%, som det skal spilles. Lige præcis. Og jeg synes, vi har gjort det rigtig godt. Og især dig. Selvom du er lidt af en intermediate player. Jeg er bedre end dig. Sige, nej. Eksperten her kan ikke overgå til nogen. Men jeg må indrømme, at min lærling er ved at komme tæt på mit niveau. Lige præcis. Men så vil jeg også bare sige tak for at se med på den her video. Og yes. Glæder mig til at filme videre på den her Fire Human Fall Flat collab sammen med dig, Julius. Kan der komme en ny part? Hvor vi starter herfra? Ja. Så siger jeg bare tak for at se med på den her video. Ja, tak for det. Så ses vi i næste video. Yes. Hej. Hej.